Jeg synes, alle forældre, der har en have og har børn, de skal have en havetrampolin. Eller måske endnu bedre, at et par familier slår sig sammen, så der bliver det sociale i havetrampolinen. Ligesom når man skal lære at cykle, og ligesom når man skal i vandet, så skal forældre lære børn noget om noget respekt. Og der er måske en eller to ting, man skal undgå, men ellers skal stort set alt være tilladt. Og der sker noget med en forstuvet finger, eller måske en tand, der bliver slået ud. Men det sker der også på skateboard, det sker der også på cykler, det sker der også på rulleskøjter. Der, hvor børn er i aktiv bevægelse, og hvor de forglemmer sig selv kropsligt, der sker sådan nogle ting. Og det er der altså ikke nogen, der tager skade af ret længe ad gangen.